velkommen til Unisport Web TV. I dag der får vi fint besøg, for Mikkel Thyssen fra Brøndby kigger nemlig forbi. Han skal have skrevet på sine fodboldstøvler, og udover det, så tager vi også lige en snak med ham om, hvad han egentlig synes om de Adizero Prime, som han spiller i for tiden. Så tag og kig med, han plejer at være rigtig hyggelig at snakke med. Mikkel, velkommen til. Tak. Du er kommet forbi med dine nye Adizero Primes her, og skal have skrevet lidt på dem i dag. Hvad skulle du egentlig have skrevet på dem? Jamen, jeg har et citat, som der har fulgt mig gennem livet. Don't wish for it, fight for it. Ja. Det hele kan nok ikke stå på støvlen. Ej, så jeg tænkte, hvor der skal stå don't wish, fight. Ja. Hvor kommer det her citat fra? Det er en god veninde, jeg har. Hun malede et maleri til mig første gang, jeg flyttede hjemmefra. Ja. Og så skrev hun det citat på, fordi hun synes at det var meget rammende omkring mig. For at være ærlig, så var jeg en lille lort dengang, ja. Og jeg havde måske ikke det helt store talent. Men jeg kæmpede, og på den måde, der kom jeg langt, og så det har fulgt mig lige siden. Fantastisk. Det lyder rigtig godt. Skal vi ikke gå ned og se på det? Lad os gøre det. Super. Nå Mikkel, så bliver de færdige, og de ser jo ganske pæne ud. Hvad synes du om det? Jamen, det ser fantastisk ud. Jeg har aldrig nogensinde prøvet at have sådan noget på støvlerne før. Nej. Så det er lidt nyt og spændende for mig, men jeg synes, det ser rigtig, rigtig fedt ud. Ja, det bliver også meget sjovt at have med ud på banen, gør det, ikke? Jo, men jeg kunne forestille mig lidt, at de andre på holdet, de vil nok køre lidt på mig. De er måske lidt misundelige. Ja, selvfølgelig. Det ser man jo tit. Nu er du også i forbindelse med Brøndby-skiftet skiftet over til at spille i Adidas fra Puma. Spillet før i den her lette Velocity-model. Hvad synes du om skiftet her over til Prime? Altså, jeg har haft et rigtig godt samarbejde med Puma. Ja. Har aldrig nogensinde spillet i andet faktisk i hele min voksenkarriere. Men efter skiftet til Adidas, der må jeg sige, at jeg har fundet støvlen for mig. Okay. Den er helt fantastisk, den model, som jeg har, og jeg er utrolig glad for den i hvert fald. Ja, ja. Og den sidder meget, meget tæt på foden og er meget let, ikke? Hvad er det, du specielt godt kan lide ved den? Jamen, jeg synes, belægningen, det passer mig utrolig godt, ja. Især på en våd bane. Der synes jeg, man får en lidt bedre boldfølelse. Ja. Og så kan jeg godt lide, når jeg sparker lidt udefra, at bolden den knækker lidt. Og det synes jeg faktisk, at den her støvle, den er med til at gøre. Ja. Nu skal vi også lige høre, som støvlenørder, som vi jo er herinde. Hvad for en af dine yndlingsstøvle gennem tiderne? Jamen nu er jeg faktisk lidt overvældet over Adidas. Ja. Jeg synes, den her model her, det er i hvert fald støvlen for mig. Og det er den bedste støvle, jeg har prøvet okay. I min voksenkarriere. Ja. Som jeg sagde før, den sidder perfekt på min fod, den er dejlig let, og jeg har en god boldfølelse med den, så det er det, jeg skal bruge. Det er jo bare fantastisk, så er du blevet ved med at holde fat i den model. Ja, det vil jeg meget gerne. Vi skal også lige høre, Mikkel, her til sidst, inden du går. Vi har jo en masse fans derude, som vi godt kan lide at udløje en masse konkurrencer til. Og jeg har en Brøndby-trøje liggende her foran mig. Ja. Kan du ikke lukke dig til at smide en autograf, så vi kan udløje den her trøje til en af vores heldige bruger? Selvfølgelig. Fantastisk. Fantastisk. Jeg skriver her ved Sådan der, 2015. Og den her trøje, den kan du altså vinde derude. Hvordan? Jamen, det kan du læse meget mere om lige hernede under billedet. Mikkel, det har været en stor fornøjelse at have dig forbi. Vi håber at se dig herinde igen fremover måske. Det kunne være rigtig hyggeligt. Og så håber vi, at du kommer til at nyde dem her. Få score nogle mål med dem. Ja, så, men jeg scorer på søndag. Det lyder rigtig godt. Mikkel, du skal have stor tak, fordi du kom. Det var en fornøjelse. Ja. Mikkel Thyssen, han har altså været forbi i dag og få skrevet Don't Wish, Fight på sin nye Adizero Prime fodboldstøvler. Han skrev også lidt på den her trøje, som du naturligvis kan være med i konkurrencen om. Hvornår den konkurrence kommer og hvordan du gør, det kan du se meget mere om på vores Facebook-side, når vi slår det op. Så husk lige at holde øje med den. Udover det, så har jeg ikke mere på programmet til jer for i dag, men I må have det godt, til vi ses igen her i Unisport Web TV. Hej så længe.